Det her er det kraftigt gode sager. Nå, hej der. Velkommen til dette års Oscar Award. Så praktisk i dag kommer vi simpelthen til at rate det hele. Vi skal lige herover. Jeg ved ikke, hvorfor jeg gik hele vejen herinde. Okay, jeg skal lige have mit papir her. Okay, så dette års Oscar Awards kommer til at blive bedre, sejre, om højst sandsynligt mange flere kategorier. Men praktisk talt, hvis du ikke ser den, så fucking dræber jeg dig! Okay, vi snakker hurtigt af med den længste film i dette år, hvilket selvfølgelig er Lucifer's Dark Origins. Ja, og den vinder sikkert højst sandsynligt mange flere, men her kommer klippet. Og selvfølgelig Denver. Nej. Eller noget. Jorden kalder Lucifer. Hallo? Ja, hej til jer også. Stor klapsalve til dem, godt lavet. Men for den ældste film her går selvfølgelig uden spørgsmål til Benjasilla. Her kommer klippet. Ja, klapsalve til dem. Så for den blodigste film går selvfølgelig til Lucifer Dark Origins. Her kommer klippet. Kom ud af mit hoved. Hey, guys. Hey, du. Kom og kæmp mod mig som en ægte mand. Se, det er fint. I klarer det. Okay, så for den film med den bedste kamp bliver jeg jo nødt til at give den til Creator vs. Creations 2. Her kommer klippet. Okay, klapsalve til dem for at lave den der kamp der. Men for bedste musikvideo bliver man jo nødt til at give den til trommeroll. Musikvideoen Save Me. Her kommer klippet.
Nå, jeg er lidt off topic, men jeg fandt det her dokument, som åbenbart tilhører nogle GSI. Hvad fuck er det? Nej, hvad fuck er det? Ja, det er han siger. Nå, men praktisk talt, der var dødt et par folk her, som man kan se lige bag ved mig. Men det er alle sammen okay nu. Nå, men godt, nu har vi fikset det. Så for bedste soundtrack bliver jeg jo nødt til at give den til Creator vs. Creation Rematch. Her kommer klippet. Okay, så for sjoveste video i år går den selvfølgelig til D&D teaser. Her kommer klippet. Vil du måske købe Spotify Premium fra kun 1000 pund hver måned? Så kan jeg komme her. Nu til den værste film går den til Lucas vs. Benjamin. Her kommer klippet. Okay, så for bedste kampscene bliver jeg nødt til at give den til Benjasilla vs. Lucifer. Her kommer klippet. Okay, for mest badass entry bliver jeg nødt til at give den til Sinisters entry. Her kommer klippet. Nu, den med flest visual effects går til D&D, selvfølgelig. Her kommer klippet. Damer og herrer, vi er kommet til finalen for den største pris. Den bedste film i år går til
Ja, kommer til.